Jeg står her med en 32 amperes tavle. Der er en 32 amperes indgang, og så er der også 32 amperes afgang, 16 amperes afgang, og selvfølgelig også nogle 230 volts afgang, 16 ampere. Kan man bruge sådan en tavle her til vidersløjfen? Ja, det kan man jo sådan set godt. Udfordringen er jo bare, at alle afgange op til og med, alle stikkontaktafgange op til og med 32 ampere, de skal være beskyttet af en 30 mA RCD. Så vi har jo altså ikke mulighed for, som man havde efter de gamle bestemmelser, man kunne bruge indtil 2019, at have nogle stikkontakter til vidersløjfning, som ikke var beskyttet af 30 mA RCD'er. Den mulighed er lukket i dag, fordi vi jo i vores installationsstandard angiver, at alle stikkontakter op til og med 32 ampere, de skal være beskyttet af 30 mA RCD. Så sådan en 32 amperes tavle her med afgange op til og med 32 ampere, ja, den kan sagtens bruges til vidersløjfning til forsyning af undertavler, men vi har en selektivitetsmæssig udfordring, da alle afgangene jo er beskyttet af 30 mA RCD'er. Og der er det jo så, at hvis vi vil lave sådan noget forsyning fra en tavle på en byggeplads, ja, så er vi jo nødt til at gå op i 63 ampere, hvis vi ønsker at have enten 30 mA RCD'er til at beskytte stikkontakterne. Der har vi mulighed for at bruge 100, 300, ja 500 mA eller 1 amperes mærkeløse strøm. I praksis er det jo nok 300 mA RCD'er, der anvendes til sådan nogle 63 amperes afgang. Men her er vidersløjfning mulig, men det kan være en kompliceret sag, når jeg er nødt til at have 30 mA RCD til fejlbeskyttelse.